Vi har ikke nogen samlet regulering i dansk ret. Bortset fra enkelte bestemmelser, som er spredt rundt omkring i lovgivningen, så falder vi som regel tilbage på det, vi kalder en almindelig retsgrundsætning. Og det er sådan en slags dommerskabt ret, som domstolene udvikler for at sikre, at de sager, de afgør, kan få et ordentligt resultat, selvom der måske mangler retsregler. Er det så godt nok? Det er svært at sige, om det er godt nok. Siden sådan midt i 60'erne i hvert fald, har vi fået en hel del domme i Danmark, som giver en beskyttelse til retten til eget billede. Og de falder i nogle forskellige sådan typegrupper. Der er for eksempel en retsgrundsætning, der siger, at hvis et billede bliver benyttet i reklameøjemed eller i kommercielt øjemed, så har den, der er afbildet, altså personen på billedet, har krav på erstatning, hvis det sker uden tilladelse. Så har vi en anden retsgrundsætning, der siger, at hvis en typisk en kendt person bliver afbildet i en privat sammenhæng, men uden at vores almindelige privatlivsbeskyttelse fanger det tilfælde, så er det også i strid med en almindelig retsgrundsætning, hvis personen ikke har givet tilladelse. Og på den måde har vi sådan fået nogle forskellige typer af krænkelser af retten til eget billede, som så bliver fanget af lovgivningen eller af domstolene. Altså billeder af personer er også omfattet af persondataloven, og man skal tænke på, når man lægger dem ud på en blog, sådan som man gør i tilfældet i filmen, at så skal man altså også huske at spørge folk om lov og respektere de rettigheder, som de har. Er reglerne så nemme nok at forstå for almindelige mennesker, der tager billeder? Nej, jeg tror, at man er nødt til, at der ligesom er nogen, der tykker dem for en, eller genfortæller dem det i almindelig menneskesprog. Og det er jo så vores opgave at gøre det. Man kan sige, at når den retsregel eller de retsprincipper, som gælder for et område, er udledt af retspraksis, så er det selvfølgelig svært for den almindelige borger at finde ud af, hvad der gælder. Så skal man læse en masse højesteretsdomme, som man først skal finde på en eller anden måde, og så skal man udlede, hvad man mener, højesteret mener om det. Og det kan være vanskeligt, så på den måde kan man sige, at får man en retsregel, er det måske nemmere at orientere sig i. På den anden side kan man jo også godt orientere befolkningen om retsgrundsætninger. Det er jo bare at gøre det på en anden måde end gennem en lovbestemmelse. Man kan sige, at de regler, jeg beskæftiger mig med, stammer fra midten af 90'erne, men man kan sige, at tiden er løbet lidt fra de regler alligevel, og derfor er EU faktisk også ved at revidere dem lige i øjeblikket. Så der skulle meget gerne inden for de næste par år komme nogle nyere regler, og måske, kan man sige, endnu mere komplicerede regler, men det er vilkårene. Bør man ikke godt kunne nedskrive det her i en lov? Det er svært at sige, om det vil give et andet resultat. Det er måske også svært med en lov at fange de forskellige typegrupper, som vi har brug for. Der er nogle lande, som har indført en ret til eget billede ved lov. Det har vi valgt ikke at gøre i Danmark, og om problemet er løst tilfredsstillende, det kan være svært at sige. Har du en idé til, hvordan man kan gøre det bedre? Ja, det er jo, at man informerer folk, der bruger digitale medier om, at der altså er forskel på, om man er almindelig teenage-pige på 18 år, der laver en blog, eller om man er journalist, som er journalistisk uddannet og er underlagt i medieansvarsretlige regler. Hvis man mener, at nogen har brugt ens billede i strid med den her retsgrundsætning, så vil de fleste mennesker formentlig henvende sig til en advokat, som prøver at hjælpe dem med at finde ud af, hvordan man kan løse den her sag. I mange tilfælde kan man løse den her slags problemer ved at henvende sig til den, der har krænket den her ret, og finde en eller anden måde at indgå et forlig på. Men i de tilfælde, hvor det ikke er muligt, så kan man gå til domstolene og høre, om den krænkelse giver ret til en erstatning eller en tortgodtgørelse. Hvor stor er den her godtgørelse så? I Danmark har vi ikke tradition for særlig store godtgørelser. Hvis det er sådan, at det er en økonomisk værdi, der er krænket, altså for eksempel, at et billede er brugt til reklame eller en anden kommerciel øjemed, så vil man typisk sætte erstatningen til det, som den pågældende kunne have fået ud af det, hvis man havde solgt billedet, altså givet retten til den, der har brugt det og sagt ja. Hvis det derimod handler om krænkelser af privatlivets fred, for eksempel har vi nogle tilfælde, hvor kendte er blevet fotograferet på en strand, og det er sådan set ikke i sig selv ulovligt at fotografere folk, som befinder sig i det åbne rum, i det offentlige rum. Men det kan være retstridigt at offentliggøre den slags fotos. Og der får man en tortgodtgørelse, som de fleste nok vil
betragtes som værende af symbolsk værdi, altså de er forholdsvis lave.